Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi spille noget Fortnite, og det skal med dette fine skin, som er noget, jeg har købt, og som er i itemshoppen lige nu. Jeg ved ikke om... Jo, det er nok også, når den kommer ud. Men det er faktisk en rigtig sjov idé, de har gjort, og det skulle de gøre noget før, synes jeg personligt. Men det er sådan, i starten af hver Battle Pass, så kan man købe de her 25 ekstra levels, og hvad koster det ekstra? Kan jeg se det her? Ej, må level... Nej, det kan jeg nok ikke. Fordi jeg har... Nå, jeg ved det ikke. Men altså, det koster nogle B-box ekstra. Jeg tror, det koster 2500... Det er 1500 dyre eller sådan noget. Noget i den stil. Når du kommer det her, så får man selvfølgelig alle ting lige så hurtigt, som man vil gøre. Men her får du et skin med. Så man køber pakken her, som jeg har købt. Og med dem, der får du så nogle quests, som er... De virker meget simple. Men så uge 1, der får du 7 quests. Når du klarer alle dem, så får du backbling. Okay, inspect items her egentlig. Får du backbling. Og så uge 2, der får du et wrap, ved at klare dem alle sammen. Og uge 3, der får du en guldstyle til den der, tror jeg. Og så får du en guldstyle til den der, som man kan se på billedet. Ja, altså efter hver uge. Og den måde det fungerer på, det er vist bare, at man skal rundt og samle sådan nogle tokens, tror jeg. Ja, så I kan se, collect level up tokens. Der står så, hvor den er. Der er også vist på mappet. Så er det 7 af dem. Så man skal gå og finde, og hver af dem giver så et level. De giver ikke XP, de giver et level. Så du får 7 levels ved at klare den første uge, 7 levels til næste uge, og så videre, så får du 28 levels i alt. Så det er egentlig en meget sjov idé. Det kan jeg godt lide. Og så får man også lidt ud af det imens. Den der i guld er da egentlig okay fed, tænker jeg. Lige nu er det bare sådan en shadow skin, som vi har så mange af allerede. Men altså, jeg kan godt lide idéen. Så dem skal vi ind og finde i dag. Wait, Claus, han har... Jeg har smadret et helt hus næsten. Nå. Han har den nytter. Ja, bare rolig. Jeg struggler lidt her. Det der med at finde... Ham den ene, der er pis. Ja. Det er godt kønne, at han kan clutch. Ja, det er nyt. Jeg struggler rigtig meget, kan jeg sige. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bygger her. Ja, det gør ikke nogen forskel. Som stadig rammer godt. Lad nu være. Nej, det er ikke en AI, for de kan ikke hedde Anonymous, kan de? Nej, det kan de ikke. Så er det meget mærkelige spiller. Nå. Som ikke burde have en Anonymous på. Ja. Yeah. Oh. Det var to gange endnu. Wait, what? Det fatter jeg ikke. Nej, yes, eller hvad? Nej, jeg tror ikke... Så er det nyt, at de hedder Anonymous. Men det er sådan noget, man får nogle level tokens med det her skin. Hvilket... Den er meget smart. Nå, så er det eller? Ja, og også bare for at få, altså, hvis man er bagud med levels, man gerne vil, så får man en del ved det over 4 uger. Nå, ja, lige her. Okay. Yes. Oh. Ja, det er godt, det har en spil. Eller ja, den prøver jeg sgu lige op i, det var ikke meningen. Noget spændende, den prøver jeg også lige. Hvad fanden? Du er ikke bare nok. Det er bedre nok. Nej. Der er det her, det er det der, det er sikkert det hold igen. Det. Så virker det. Spejler man ikke. Fik sådan en skal. Jeg kan match. Det er bare en lille boks, yes. Hvad var de der? Nå, jeg tror det var dem. Ja, det tror jeg også. De er glade for at samarbejde dem. Det er de. Jeg kan godt mærke. Det er virkelig irriterende, at man skal have det der low eller performance mode, for man kan se ud i zonen. Det burde bare være, altså hvis man kan, og man sætter det på, så burde man også kunne i det hele taget. Altså en high message, der er nærmest ingen forskel. Der er noget græsset væk og storm. Altså, hvad siger du? Med high message, der er der ingen forskel. Der er blitzen også normalt og sådan noget. Hvad er det for noget? Det er bare sådan, low message, det er bare sådan, så har du mobile blitz, og high message, så har du, Så high message, det er basically ligesom ikke har performance små på, det er ligesom det eksempel. Hvordan får man det på? Det ser mystisk ud, det her, synes jeg. Okay, jeg prøver lige, og så må jeg se. Så skifter jeg sikkert tilbage igen, fordi... Ja. Okay, den ser normal ud. Men ja, det lækker noget. Du kan se krasset, det ser ud, det ser ikke? Det er ligesom, der er ikke... Nej, ja, det bevæger sig ikke. Tingen bevæger sig ikke, når du slår den, og sådan. Åh! Oh.
den måde. Ja, okay. Der lander bare tre andre hold. Fire, tre. De vil også lige, de vil også lige prøve i zonen, det er derfor. Ja. jeg er lige landet, mate. Få dig et liv. Tak. Smart. Og når du dropper hår, Er der tornado, eller sådan stødstorm? Der er lyn, hedder det derovre. Nej, det er en tornado, nær mig. En stødstorm. Let's go. det... Hvad er jeg løber forbi den? Kan du se zonen? Prøv at se på... Jeg kan også se den. Jamen, prøv at se, hvor usynlig den er. Okay, jeg kan også se i forhold til, at det er nok noget nemmere at se lige nu. Noget meget nemmere, men det, jeg synes stadig, det er grimt. Hvad? Nå, det er sådan faktisk. Hvorfor? Ja, det ved jeg ikke. Det gør det heller ikke. Jeg kan have 80 på den ene. Bag dig. Hvorfor? Jamen altså... Boysene. Hvad er det til folk, de vil stormfrede? Jamen det ved jeg heller ikke. Ved du hvad, jeg har en plan. Ja. Alle fire. Men du skal lige skifte væk for formålet. Fuck! Nej! Ej, det er træls sagt. Er det grimt? Jeg lader bare lade være. Hvis lige snart der er nogen, der stormfight, så Spider-Man er bare væk, eller Launcher eller andet. Jeg skal ikke stormfight. Så jeg forstår ikke, hvorfor det skal være en indbygget emote. Nej. Altså, så får han regnbueøjne, men det kan de jo bare lade være med at give til de andre. Ja, det har jeg først lagt mærke til nu. Prøv at se, hvor små hænder den der har. Hvorfor får den hænder, når den gør ad? Ej, det ser klart. Hvad er det, alt det hænger over? Wait, what? Jeg hader loot det sted her. Hvorfor? Det synes jeg bare... Hvorfor kan jeg... Nå, okay, der lækkede helvede det der. Se, hvor mange gange skulle jeg smadre det toilet for at give stykker? Det var rigtig mange gange. Tag det andet. Det må du også godt. Hvordan lagde man? Det kan vi også godt lide. Whee! Vi har en target inde i Sanctuary. Og så derovre. Ja. Han er jo O-teaser. Det er han sgu. Ikke. Der. Nice. Dunk. Ja, det er meget fint. Ja, der er en midtmist. Nice. Den gav min Spider-Man ikke lige virke. Det er lidt uheldigt. Den er den, når vi får i Jylland. Eller sådan i Jylland, eller hvad det er. Vestjylland. Vest, ja. Der lagde mig mere. Hvordan er når man er i Jylland? Lorte Spider-Man. Altså, hvad fuck? Så virker Spider-Man ikke, eller hvad? Nej. Det var derfor. Det er måske en AI, som... Hvorfor? Okay, AI er anonymous nu, åbenbart. Og au, for helvede. Det gør... Altså, jeg ved ikke, hvad de har gjort ved de AIs, men... Ja. Wait, og vent lidt. For dobbelt så hurtigt, så. Nej, er det ikke pænt mig det samme? Nej, det går hurtigt. Gør det? Ja, nu gør det i hvert fald ikke. Nej, det er det samme. Det er samme hastighed. Frag og chill hvid her. Ventet stormen. 50 ud. Nej, så er det ikke også inde her stadig? Nu sagde jeg ikke ved zone fight, men så gør det alligevel. Men han er væk. Han er bag mig. Helt i mørkt her. Er det en tornado, der er hernede, eller hvad? Ja, det er det. Ah. Hvorfor er den tornado så bugt? Ja, det ser rigtig mærkeligt ud. Wait, what? Men hvis... Vi ikke kan se noget, så kan folk heller ikke se os. Så det er ikke sådan, det er strusreglen. Du er meget synlig. Ja. Det er bedre. Jeg har aldrig spottet. Jo, jeg glider så længere nedad. Oh man. Jeg har det så straffet. Ham der er noget, han har også på det. Nå, vent, det var... Han er nok. Du er sikkert ham, der er lame, manden. Ja. Hvad er det for mig? Jeg ser solen. Ja. Jeg kommer ikke over til dig, eller hvad? Ramte ham med en grenade launcher. Jeg håber bare at choppe det hele, hvis jeg kan komme til det. Jeg prøver lige. Yep. Det er lidt meget måske. Ja, det er måske ikke engang så galt.
Han er oppe ned. Han død. Det var noget optimistisk spring. Spider-Man. Han havde en spand. Jo, han havde en spand. Jo. I don't know. Toxic. Ej, nej. Men jeg skal danse i forskellige steder. Det er perfekt. Det er selv som danse, der er der. Jamen bare. Han kan også en dus til dig her. Og så er det to slag til bagefter. Jeg har 0 match, bare lige. Æd den der! Han død. Jeg sagde æd den! Jamen du da... Jeg vil have nok af hans teammate, okay? Jamen altså... Jo ja. Han er laser, han død. Okay, så drik den der, nu. Har du SMG-skud eller shock? Nej, men det er den lama derovre lige om lidt. Men nej, det har jeg ikke. Ja, til. Jeg bliver skudt bag mig også. Yep. Det er cool. Han kan ikke komme nok. Han skal bare ind. Han har... Så... Jamen altså, hvad fuck? Jeg tager dårlig over mod shift lige nu, det er dumt. Der er sikkert nogen. Hold lidt væk igen. Der er en i det hus her. Hvorfor fuck er der en i det hus her? Han puk. Lad nu være! Hvorfor er der? Det er, hvis min Spider-Man virkede, så gør jeg. Hvorfor er der to her? Hvem lader to mand i det lortehus? Jamen altså, hvad fuck? Altså, det giver jo ingen mening. Så dominerede jeg dig. Ja, for jeg har ikke noget våben. Så er det nemt at dominere mig. Der er den ene. Man danser af mig, så hvis du nakker ham, så dans, det er lov til. Ja, tak, dans. Tak. Okay, du er bedre. Ikke det. Rolig. Der er ikke så mange mats, vil bare lige... Vent om. Nej, ikke. Det virker selvfølgelig også. Det virker selvfølgelig også. Hvordan fanden er du fed? Den lama! Altså, du... Dem må du gå ud af dem. Ja, de... Der er et eller andet galt. Mangler en. Den er nede omkring... ja, hej. Omkring... Risky. Den hedder Risky, men Rocky. Rocky Reels. Rocky. Han døde. Det er zonen. Ja! Død! Der tog jeg alt for meget af dem, hvis jeg holdt, hvad jeg behøvede. Men jeg fik den her pullkæld, så det er worth. Han er lige på broen her. Det var dem. Og jeg er næsten level 200. Ah, det er om et par uger. Åh, jeg mistede livet det der. Jeg sidder fast. Hvad fanden? Nej, hvorfor mistede jeg livet? Jeg sidder fast. Jeg er ude af døren. Okay. Jeg ser, om jeg kunne pege på nogen. Nej, den røg ud! Au! Oh. What the fuck? Ja, det var også det, der skete. Jamen den... Nå, okay. Farvel. Hva? Farvel. Altså, du troller mig. Ej. Amen. Åh. Oh. Jeg kan tyde. Farvel. Jeg tror ikke, den virker. Du kan pikke ikke som støtte. Ja, men jeg vil bare lige have et kill. Jeg vil gerne lige med på tavlen. Ej, jeg havde et kill. No mind. Jeg tror ikke, jeg havde nogen kill. Ah. Okay. Har du flere rockets til mig så? Kun 6. Men jeg kunne holde der en mere. Det kommer til at gå ud over dig, det her. Så jeg har ikke flere skud. Det er også... Sorry. Han er en med box. Jeg fik ham. Jeg greb om mit arm, så hvad? What? Han får også racet, men ej, du er min, men så må du rykke dig. Jeg er stadig heroppe med et. Hej. Jeg har ikke lige skudt. Han er cracked. Han er meget et OB. Tjubel. Han er død. Jeg troede, jeg ramte mig 45 med en SMG, men det er selvfølgelig fall damage. Nå, havde de rockets nogen af dem der? Cracket og en anden. Tjubel. Ja, jeg tror, jeg sprang ham. Den er dejlig. Jeg kan stadig gå lige grenade launcher. Det er lige mig. Uff. Ja, jeg...
42. Du er 40, ja. Hvordan er du ikke, har du ikke flere end mig? Jeg synes tit, at du er tilbage i... Jamen det gør, du ikke har nogle kroner på det tidspunkt. Jeg samler aldrig kronerne op, når jeg ser dem. Det gør jeg nu, fordi jeg vil op på de 69. Efter så gør jeg ikke. Så skal de bare væk. Der er en til. Men den er... Oh, han laver godt med hele ham der. Ja. Oh, jeg vil mit egen hjælp. Jeg sjælder. Der er ikke en nok. Han blev finish. For jeg brænder stadigvæk her. Mit ild, det udlægger mig. Stop. Der ligger jeg chiller herinde. Ja. Der er ikke nogen dumme. Jeg håber, mit ild stopper. Der ligger birds og pick og sådan noget hernede. Ja. Ja, men der er ild. Nå. No. Overalt. Kan jeg gøre sådan her? Nej, 25, men... Jeg havde 100, inden jeg gik ind i min egen ild, som spredte sig overalt. Der er ikke mere. Hej. Åh, jeg er ikke så meget liv. Nej, det kunne ikke lige få mig at sige. Han står også bare i healer. Ja, det gør jeg også. Toxic. Jeg tænker på, at jeg lægger med til på min kort. Jeg kaster en firefly, og det satte ild til hele bygningen. Fuck af, hvis de stopper mig. Det gør de ikke, okay. Men de... What the fuck? Hvorfor er de så meget livet? Det har de altid haft. Det er pisse i det her. Kom op! Hvorfor får han... Oh my god. Oh, han er ikke blå spejr, man. Han er den... Det er så sådan en. Super, du skal ind, ja. Sådan anden. Jeg er kun en bus, så han fik den ret hurtigt, min væg. Oh. Hvorfor mister jeg liv efter? Ja, det ved jeg ikke. Nu kommer de. Ja, jeg skal nok bare lande det væk. Ja. 21 på den ene. Fuck mig. Jeg ligger loot op. Kom her. Og så der var ikke grund til at købe en shotgun. Fuck. 116. Han er ikke liv. Nej. Eller ikke et liv, men han er hvid. Bare rest. Så. Eller ikke. Men. Det var ikke mening. Skuffe det. Jeg fik ikke nogen match. Oh. Jeg stikker bare. Har du shield, eller slikker minister? Ja, og her er minister. De findes aldrig bag den her bil herovre. Ja, nu. Ja, nu. Ja, jeg ser lige bare, man er. Ja. Jeg er på den. Jeg er på sniper, så du er sidder oppe på bakken der. Ja. Han står over der cracker. Han er i din boks, som er cracker. Hop. Nice. Okay. Jeg der ligger flopper sådan. Okay. Det var ikke, da jeg havde min SMG. Han er næsten cracked. Jamen den er her. Han er cracked ham der nu. Ikke ekstra den anden. Han er rocket. Jeg lukker mig selv ud i zonen. Han... Jeg ved ikke hvad døde han af. Tonen! Næh, hvad døde? Nej, han døde din big X. Wait, nej. Gør den? Nej, det gør den ikke. Det tror jeg. Gør den? Ja, det tror jeg. Okay. Ellers er han død til zonen. Enten eller. Jeg er ret sikker på, at jeg ikke ramte det sidste pjæ, så jeg tror, det er zonen. Nice, det er meget fortjent, når de sidder der og træls. Yep.